Er du ready? Jeg er mega ready. Fint. Altså udover at jeg ikke kaffe med. Nej, den hælder lige op lige om lidt. Jeg præsenterer lige. Okay, vi hælder kaffe op først. Det kan jeg mærke. Jeg presser den her. Du har også ventet helt tålmodigt. Jeg forstår egentlig ikke, hvorfor du ikke bare har, du ved, kørt selvservering. Den føles lidt tynd. Nå. That's what she said. Men. Og du får jo den sorte kop. Øj, den er varm. Altså, ja, det kan jeg se foran. Jeg aner ikke, om den er varm. Okay, giv den lige en taster, den der. Hvad så? Den ser meget varm ud. Jamen, så puster man. Det var fordi, jeg har ikke umiddelbart lyst til at smage, altså, hvis det er det på bekostning af, at jeg mister min tunge. Nej, det er også varmt. Så lige. Det tricket er jo, at du puster, imens du sådan skal puste og drikke samtidig. Ej, det tør jeg simpelthen ikke. Jeg er simpelthen for sensitiv. Okay. Nå, du kan klappe igen, så kører vi. Vi er halvandet minut inde i podcasten. Det kommer an på, og til dig, der lytter med, velkommen til. Til dig, der ser med på YouTube, du kan se, der er en gæst med, og I derude, I kunne høre, der er en gæst med. Det er Mathias Hostrup, ven, kollega, generelt bare awesome fyr. Altså, det skal vi jo snakke om lidt også i dag. Så præmissen her er jo, at man vi besvarer spørgsmål. Og lige til at starte med, der tænker jeg, at for det første skal du smage den kaffe og sige, om den er lort. Og det andet er, at vi skal jo lige høre, hvem du egentlig er. Jo. Til dem, der ikke ved. Altså, jeg er jo ikke en jeg er ikke en kaffekonnoisseur. Så altså, jeg er ret nem at tilfredsstille. Nå for pokker. Det troede jeg faktisk, du var i det første, du spørger om, når du kommer ind. Det var det faktisk ikke. Det var det første, du tilbød. Det var, om jeg ville have noget at drikke. Og så kiggede jeg over, og så jeg, at du havde sådan en filterbandit, eller hvad hedder det, stempelbandit. Ja. Og så tænkte jeg, gud, det kunne jeg godt drikke. Ja. Og det er fordi, at jeg kører primært, min koffein er primært via kulsyre for tiden. Fordi. Klart. Det gør det bare. Det er ikke et aktivt valg, det er det bare. En ret heftig ting at have. Men nej, men når man har børn, så er det bare koffein. Langt hen ad vejen, når det er kaffe. Det er nemt tilgængeligt koffein. Ja. Så det er, jeg er ret nem at tilfredsstille. Jeg synes, den er god. Altså, det er lige noget smag, inden det var, at jeg oplevede Mordor i min mund. Men godt arbejde. Det er jeg glad for. Er du selv en kaffekondisseur? Nej, det er jeg nemlig ikke. Nej. Men jeg skulle selvfølgelig have den fede sorte maskine, der kværner bønderne. Ja, fordi udstyr. Ja. Ej, jeg vil sige, jeg drikker kaffe om vinteren, og når det er her om sommeren, fordi det er varmt i vejret, så drikker jeg ikke så meget kaffe, det er varmt. Men, og grunden til, at jeg drikker det nu, er faktisk fordi, at jeg synes altid, det giver sådan en god hygge, når man drikker kaffe. Det er rigtigt. Og jeg tror mere, det er det, som jeg godt kan lide. Jeg kan godt lide kaffen, men jeg drikker det ikke pre-workout for at få det der koffeinkick, eller om morgenen for at komme op. Nej. Gør vi en morgen, ikke? Det kører vi en morgen, ja. Og det. Ja, det, jeg har ikke decideret i forhold til min koffein. Mm. Jeg tror, at det er selvfølgelig også fordi, en meget af det at køre pre-workout er også forventningen om dens virkning. Det vil sige, hvis man har en forventning om, at kaffen den sparker, så sparker den. Selvfølgelig. Placebo. Og altså, hvor mange personer, der ikke, som ikke er bevidst om, at der er koffein i sådan noget som Pepsi Max, eksempelvis, men som bare tyller Pepsi Max, inden de går i seng, og så går de ind. Jeg sover fint. Ja, præcis. Ja. Og så, nej, jeg kan ikke tage en slurk kaffe inden, for så er jeg jo vågen hele natten. Ja. Det har jeg i hvert fald en forventning om. Det synes jeg er en rigtig god pointe, faktisk. Tak. Ja, det synes jeg. Fordi altså, meget længe, det var, jeg tror faktisk først, da jeg gik op for mig, der var koffein i Pepsi Max, da de amerikanske YouTubere begyndt at køre Zero Caffeine, Pepsi Max, Cola Zero, og sådan, hold up. Ja, what? Hvad? Eller måske vidste jeg egentlig godt, der var koffein i, men ikke, jeg havde bare ikke troet, at det var så meget, at man blev hyvet at lave en koffein. Ja, jeg ved ikke, hvor mange milligram er der i? Jeg mener, man siger, der er en halv kop kaffe i, og hvad end det så er, det er ikke lige styr på. Ja, ja, men hvis man nu sidder og ser Braveheart, og der kan man jo hurtigt tylle halvanden. Altså liter. halvanden liter. Ja, ja. Men altså. Og det gør man jo hver weekend. Altså ikke tyller halvanden liter, men ser Braveheart. Men det er jo.
det er jo en god start på alle, alle weekender. Ja. Altså. Men det tror jeg, der er mange, der måske ikke tænker over. Nu har vi måske fucket op for rigtig mange af lytterne. Og siger, så drikker de ikke. Nu har vi bare skabt sådan en insomnia for dine lyttere. Ja. Det vil jeg gerne beklage på forhånd. Ja. Og når de nu er sure på dig, så synes jeg passende lige, de kan få lidt at vide om, hvem du skal være sure på. Hvem du skal være sure på. Ja, så hvem du egentlig er. Klart. Ja, vi fik alligevel skubbet introduktionen lidt. Ja. Vi er 6 minutter. Perfekt. 5 minutter inden. Til dig, lytter, så er det fordi, at Morten var gæst i min podcast, hvor at jeg tror halvvejs igennem, der gør det op for mig, at det er den gode vært, som jeg nu engang ikke er. Jeg havde simpelthen ikke fået introduceret dig. Så, men det var fint. Du lige lod mig hænge. Det er glimrende. Jeg vil gerne introducere mig selv. Jeg hedder Mathias Hostrup, og hey, skud ud for lige at udtale det rigtigt. Jeg kunne næsten se dit ansigt, hvor umage du gjorde dig. Og det er jo fordi, jeg godt ved, jeg kan jo huske storyen med Daniel, der siger, jeg tror, han hedder Mathias. Ja, for det er ikke, der er så mange måder at gøre det på. Men jeg er Mathias Hostrup, og jeg har to søde børn, Emma og Lukas, og en kone, der hedder Pernille, og bor ude på Vestegnen i et lille fint hus, hvor at jeg grundlæggende har det nice. Mm. Når jeg ikke er sammen med dem, så arbejder jeg i Fitness World som personlig træningsminister. Det er ikke den officielle titel, men det er en fed titel. Den officielle hedder Personal Training Lead, ja. East. Og det betyder på menneskesprog, det er, at jeg har ansvaret for personlig træning på Sjælland, Lolland og Falster. Forstået på den måde, at mine opgaver til daglig er at sørge for, at de personlige trænere, der er i Fitness World, der er en del, de har det nice. Mm. Og de har de bedste forudsætninger for at spare med en anden, som har været i feltet i lang tid. Og det er jo det, jeg sådan tuller rundt og gør, og det er super fedt. Jeg har været selvstændig PT'er i 6,5 år, tror jeg, det er noget at blive til, inden jeg kom ind i Fitness World. Og det er sgu fedt. Det er faktisk ikke så meget anderledes i forhold til altså det, jeg laver nu, versus det, jeg lavede for inden. For selvom jeg var selvstændig, så havde jeg også rigtig meget arbejde med andre PT'er. Ja. Kørte du mentor? Jeg kørte mentorships, ja. Og det synes jeg også var mega sjovt. Så det kørte jeg både online, og altså hvor det kun var ren og skær forretning og sparring, og så havde jeg også en del kunder, som du selv har, ja. Som også er PT'er, som kommer og... De jeg kan både, lidt af det hele. Ja, og det er jo der, hvor at, der ligger også noget værdi i at selv have en PT, og hvordan kører du forløb, og man kan måske nå nogle vedkommendes personlige mål, samtidig med vedkommende for... åbnet nogle perspektiver på, hvordan PT også kan være. Så det er sådan, det er simpelthen det. Så derudover så synes jeg, at træning og bevægelse, det er ret fedt. Selvom jeg er ikke en lille fætter som sådan, så jeg kan godt lide styrketræning, men... Synes jeg er ikke en slap fætter. Nej, det kommer an på. Ja. Men jeg kan godt lide bevægelsen sådan rimelig altid, selvom jeg måske på papiret ligner en, som er lidt mere niche, fordi jeg tror, hvis folk kigger på mig, så tænker folk, han løfter kun tunge vægte. Mm. Men jeg synes i og for sig, at det er ret fedt at løbe, ja. Og spille også fodbold, og så synes jeg, at sådan noget som styrketræning, det er nice. Mm. Så det er sådan lidt overordnet. Ja. Ganske enkelt. Fedt. Fedt. Og vi kender jo hinanden gennem social media, fælles venner og så videre. Og som du også fik nævnt, så har jeg været med i din podcast. Det er Lyt, lær og løft. Det er rigtigt, og det er sjovt, fordi jeg ved ikke hvorfor, men der er blevet flettet et og ind mellem lær og løft. Jeg siger det selv. Men det er der ikke. Det hedder lyt, lær, løft. Men jeg siger altid lyt, lær og løft. Jeg tror simpelthen bare logoet ville se grimt ud, hvis jeg proppede og ind. Ja. Men det er rigtigt, det har jeg også. Jeg har en podcast, der hedder Lyt, Lær, Løft. Som er fucking nice. Tak. Som I skal gå ud og lytte til, hvis I ikke allerede har lyttet til den. Hvilket jeg næsten formoder, mange af jer har. Men det kan jo være, nogle af dem, der ser det på YouTube, ikke har set / hørt den. Og det er jo... Du stabber mig jo lige et sted, hvor... Nu har Lyt, Lær, Løft eksisteret i
et halvt år, tror jeg. Mm. Vi nærmer os snart 3 år. Ja. Og jeg har for siden dag et tænkt, vi skal snart på YouTube. Ja, og det er ikke kommet. Og hvorfor er I ikke kommet der? Fordi du optager det jo. Ja, jeg optager det. Ja. Det er præmissen for podcasten. På video. Ja. Altså, du optager også video. Ja, ja, ja. Det er det, jeg mener. Ja. Planen var... Nu skal du ikke spille mig dummere end jeg. Nej, det var heller ikke. Det var virkelig ikke hensigten. Nej, det er rigtigt. Det er fordi, da du var... Sætter den bare live på Instagram, og så bare kører, så er det bare sådan once in a lifetime episode, du må bare høre med, eller så kan du bare lade være. Du ved godt, du har jo optaget, nej, det er rigtigt, fordi det du var andre, der havde jeg jo videomand på. Ja. Og Kasper. C-Rock, som jeg kalder ham. Ja, stærk. Gary V-reference. Ja, præcis. Men det vi har aldrig fået gjort. Nej. Og i og med, at der ikke har været, det ved du, som podcast-kondisseur, der er ikke vanvittigt mange... Parter, dinero, skies, penge i at lave podcast langt hen ad vejen, så bruger man penge for så at generere det her content her. Ja. Og så kan vi sagtens snakke ind i, at der selvfølgelig bliver genereret noget værdi og noget økonomi via indirekte salg, via øget kendskab osv. Men der kommer et tidspunkt, hvor altså, jeg kunne ikke... Skulle det være en økonomisk beslutning, hvis det var at gå på YouTube? Det skulle, altså, være, det skulle være sådan, at lige nu, der havde, altså Kasper fik virkelig ikke, altså jeg ved faktisk ikke, om han fik nogen penge nogensinde, men det var ren og skær pro bono, og det han fik var ikke, altså det er næsten, hvor man tænker, det kan man ikke tillade sig. Det vil sige, hvis det var, det skulle på YouTube, så ville vi insistere på, at så skulle han også have. Klart. Og det... Ja, så får man ikke taget det skridt. Og så gik det ud i, så ligger arbejdet i at finde noget sponsorater. Lige så snart der kommer noget sponsorat, så kommer der også nogle forventninger. Mm. Så kommer der noget i forhold til frekvens. Der kommer noget i forhold til varighed. Der kommer noget, måske noget i forhold til indhold. Mm. Alt efter, hvad for en sponsor man får. Klart. Men alt det her kan vi koge ned til tid, man skal bruge på det, som ikke er at optage. Og præmissen for at lave en podcast er, at jeg synes, det er fedt at optage og møde mennesker som dig. Og så videre, og sidde og chatte over sådan noget. Men jeg ser jo selv rigtig mange ting, både der kører, så synes jeg også er klart federe at se YouTube-delen, og det giver jo bare noget. At man, jeg vil også sige, at det der med der kører, er, at når vi er 5, så kan det også godt nogle gange blive lidt snakken i munden på hinanden, og det er nemmere ikke at lade sig påvirke af, hvis man ser det samtidig, end hvis man bare hører det. Ja. Vi har også set, at sådan interessen for YouTube, folk skulle lige forstå til at starte med, at det også var på YouTube. Ja. Og stille og roligt kan man se, fordelingen bliver mere og mere 50-50. Ja. Og jeg har faktisk også en forventning om, at den kommer til at tippe over til YouTubes fordel, når folk finder ud af, at det er bare lidt federe at se det, end at kun at høre det. Ja. Og så kommer det også an på settingen, fordi YouTube kan noget. Det er, men det kræver, at man har det som værende hovedbeskæftigelsen langt hen ad vejen, og siger, nu skal jeg se det her. Mm. Hvor jeg tror, mange podcast lytter og connoisseurs, de bruger det som en bibeskæftigelse til et eller andet A-aktivitet. Og der er det... Cykle, transportere sig generelt. Selvfølgelig, så det kan, hvis du gerne vil køre igennem København på et elløbhjul, mens du har hånden op foran dig, mens du ser det køres, så det er en held og lykke. Held og lykke, men... og pas på andre, især dig selv. Når politiet kommer, så siger man bare, tak, kø! Ja. Yes. Så det var bare apropos YouTube. Så folk, der ser med på YouTube... Ja, jeg vil ønske, at der også var YouTube på Lyt, Lær, Løft. Det er der ikke. Nej. Og så om ikke så skal de ind og høre det. Ja. Det var faktisk bare det. Ja, præcis. Det var en god decoy. Og så har jeg også en podcast, og så tager vi den. Og der taler jeg med mennesker, som ikke nødvendigvis har noget med træning at gøre. Men det ved du også selv. Altså podcast, det er jo bare en dårlig undskyldning for at snakke med folk, men måske ikke nødvendigvis vil møde til daglig. Det er sjovt, hvordan... jeg kan også huske, Peter Falthoff var med i Lyt, Lær, Løft. Ja. Uden år. Og det sagde han jo. Der var rigtig mange på et tidspunkt. Jeg ved også vores producer på der køres. Anders, han har jo interviewet Nikolaj Likos i hans For Grim til TV podcast, som så ikke eksisterer længere. Men det er sådan, da podcaster, sådan er det måske også allerede eller stadigvæk, da det var nyt i hvert fald, der var sådan, alle sagde bare ja til.
og kommer og snakker med dem selv. Det er helt skørt. Ja. Jeg har fået rigtig mange beskeder om sådan, hvordan får du XYZ med? Hvordan får du vedkommende til at deltage til det her? Og den helt nemme, eller det helt kedelige svar er, jeg skriver til dem. Jeg sender dem til hjem. Ja. Og så er der selvfølgelig nogle af dem, hvor man skal være lidt kreativ. Sådan en som Roland Møller. Mm. Ham gik jeg bare over til. Han træner i VB. Han trænede i VB, og jeg tror, jeg underviste. Jeg tror faktisk, jeg var på arbejde. Jeg underviste på en PT-uddannelse, hvor jeg havde elever. Ja. Så jeg ham derop, og så tænkte jeg, Gud, han kunne sgu da være fed. Så gik jeg over og snakkede med ham, så ville han gerne. Fucking fedt. Fedt. Og det vil sige, det kræver selvfølgelig også lidt, at man gør det, så at sige. Men DM. Om det er at slide DM eller sige, hej Marker, kæft mand, jeg synes du er nice, nu skal du høre, jeg har det her, hvad siger du om det her? De fleste siger ja, på en eller anden måde. Var der ikke noget med en parkeringsplads med en fodboldspiller, hvor din søn har en forkert trøje på? Jo, det var Daniel Akker. Det var Daniel Akker, ja. Og jeg har som udgangspunkt, jeg har ikke noget problem med at gå over til folk overhovedet, og så længe man har øvet sig på at gøre det på en fin, og ikke sådan pistolsælgeri-agtig, ja. Kom og køb-agtig. Men jeg havde min søn med, som havde United-tøj på, og jeg tror i og for sig også, at jeg havde en United-blues på, og vi skulle i Rødovre Centeret, og vi når ikke kommet over, men jeg når at træffe valget, sådan, altså han er jo blødende Liverpool-legende, og til ikke fodboldkender, så er Liverpool og Manchester United, det er sådan lidt ligesom Brøndby FCK. De er ikke så gode venner. Ja, du, faktisk, det er Brøndby FCK bare plus moms. Ja. sådan. Så det er en valg, jeg ikke at gøre. Ja. Men så forsøgte jeg mig selvfølgelig på Twitter med at skrive det, for så kunne det være, han så det. Mm. Og synes det var sjovt. Men hey, nogle gange så tager man nogle longshots, og jeg at han ikke bed på der, det er jo. Ja. Det kan være jeg har tidspunkt. Oplevet vildere ting, eller mærkeligere måder, at en podcastgæst lige pludselig kom i havn. Så ja, for at bruge total kliché. Ej, jeg nægter simpelthen at bruge Michael Jordan. Du mister 100%. Ja. Af de skud, du ikke tager. Ja, præcis. Og så indsætter du selv violin på efter redigeringen. Klart. Cool. Ved du hvad, det var introduktionen. Jeg tror lige, vi tager en lille pause, og så kommer vi tilbage og svarer på nogle spørgsmål fra jer lyttere. Skal du have mere kaffe? Jeg er ikke færdig. Jeg tager lige noget mere. Men velkommen tilbage fra pausen. Faktisk, nu vildledte jeg lidt lytteren, fordi jeg sagde, at vi ville tage nogle spørgsmål, der kom fra dem. Og det er faktisk ikke det, der kommer til at ske. Lige her til at starte med. Game show. Ja. Så fordi, det jeg synes er ret unikt ved dig, Matti, det er din måde at kommunikere på. Især på Instagram, men sandsynligvis også i virkeligheden, men nu har jeg jo mest set det på Instagram, og jeg fik en lille smag for det faktisk bare, da jeg hentede dig, og du snakkede telefon med en PT fra Fitness World, hvor du brugte en filmreference der, med at du skulle gå Inception på klienten, og få dem til at indse, at noget andet var fedt, eller sådan et eller andet. Nu var jeg lige helt inde i samtalen. Men jeg synes, jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, hvor fanden kommer det fra? Hvor kommer den her evne til at tage noget så komplekst og formidle det så børnehavesagtigt, så let forstå det? Jeg synes selv, jeg er god til det. Jeg kan godt få folk til at forstå ting. Men en ting er at stå og snakke med dem. En anden ting er at lave en grafik og lave en tekst, som får folk til at bare sige, pling, nu fatter jeg det. Og hvis I ikke ved, hvad jeg hentyder til lige til at starte med, så kan I gå ind på Mathias' Instagram-profil. Den er fyldt med de her infographics, Carsten, med C, ikke? Jo. Hvor stammer alt det her fra? Jeg tror, altså, i bund og grund, så stammer det jo helt egoistisk fra, hvordan jeg selv ser og oplever verden. Ja. Og hvordan jeg selv lærer bedst. Og Jeg husker bedst sådan via, det lyder dybt, men via sådan følelser eller billeder, storytelling af en eller anden art. Det, jeg ved ikke om det er mærkeligt, men min fortid er næsten sat op omkring, hvis jeg skal referere til, hvor jeg var et sted i 2010 eller et eller andet, så sætter det op omkring Champions League-finaler. Ja.
fordi jeg altid på en eller anden måde kan huske, hvor jeg var, og hvem jeg var sammen med, og så på en eller anden måde, så finder jeg en reference frem til det, jeg skal finde frem til. Ja. Det var dem, der var i bronzefinalen der, det var dem der, for jeg var på et hotel, hvor tyskerne gik amok i Karlsruhe, et eller andet. Og det er sådan, min hjerne, den går, det er jo langt hen ad vejen omvej, men jeg tror bare, når man er god til at tage omvej, så tror jeg, man bliver god til det, man gør meget. Så hvis man er vant til at tænke A til B, jamen der står det her i en bog, det vil sige, hvis jeg skal videreformidle det, så tager jeg direkte, sætter min egen ord på, og så derudad. Ja. Jeg tror, jeg har en lidt længere vej omkring, at min hjerne helt automatisk tager på sådan en tur, der hedder, det er lidt ligesom, eller det svarer jo lidt til, ja. Og det gør den helt ubevidst. Og det, altså nogle gange, så bliver det jo, altså, så kan det blive langt ude, og det er jo der, hvor man så undervejs bliver bedre til at sige, okay, jeg behøver ikke komme med en analogi eller forklare det. Du tager lige rin-testen på noget af det. Ja, altså. Ved du det? Nej. Det bliver du ikke så klovn. Jeg testede dig bare lige. jeg siger bare ja. Altså, ja. rin-testen er noget, Frank siger til Mia, når hun kommer ud i nogle lidt lange historier, som enten ikke er relevante, interessante eller nødvendige for rin-testen. Nå, ja, helt klart. Ja. Og der der giver det jo mening, og der er jeg blevet bedre til at prøve at afstemme rummet omkring, hvem er det, hvem er modtageren. Og det er jo noget, som har, det bliver jo selvforstærkende, fordi hvis det er min primære måde at kommunikere på, så appellerer jeg jo til folk, som også godt kan lide at blive i gåsøjne undervist eller formidlet til visuelt. Ja. Tale i billedsprog, tale på måske ikke så, jeg vil nok ikke så elitært, eller ikke så direkte, så at sige. Og så bliver det jo sådan en law of attraction. Det betyder, at mine kunder bliver folk, der har en, eller mine klienter er jo så folk, som appellerer godt til det, og responderer godt på det. Og så bliver jeg jo bedre til det, fordi jeg finder ud af, jamen det virker herover. Men jeg har samtidig også haft masser af klienter, hvor at det har været lige på, så at sige. Og det er jo så kunsten at kunne, fordi jeg tror også helt klart, at der er nogen, der sidder, altså hvis der er folk herinde, der måske har taget en personlighedstest og meget blå, altså en, du ved, persontype, meget firkantet, og du ved, måske læser man til revisor, bare for at være helt, altså hvis jeg skal karikere det fuldstændig, så kigger man på min og siger, hold da op, var der mange ord til noget, som ikke er så omfattende. Klart. Og det er jo helt fint, og det er jo, så kan man jo gå ind på andre, som måske er lidt mere, ja, lige på og hårdt, ikke? Men jeg tror, det kommer af, at jeg har en hjerne, der tager nogle smutveje. Det er så ikke en smutvej, det er nogle gange nogle omveje, ja. Og så samler man lidt op undervejs. Og så er jeg jo bare blevet bekræftet i, for mange har måske en anden tanke omkring en eller anden måde at kommunikere på, eller en forklaring, men bliver bremset af dem selv, fordi de tænker, ej, det er for latterligt. Og problemet er, hvis alle tænker det, så er der aldrig nogensinde nogen, der kommunikerer på den måde. Og der har jeg bare været tilpas nok ligeglad, og simpelthen, altså det tækker der livet agtigt. Og der er tilsyneladende folk, som godt kan lide det. Ja. Det er også det, man, når man, hvis man sidder derude og gerne vil bare formidle ting, om det så er personlig træning, træningstips eller hvad det nu er, man skal altid dele det, man helst gerne selv vil dele. For det første så bliver det så autentisk som muligt, men du gør jo også, du læner dig jo ligesom ind i det, du kan mærke, det her det er jeg god til, det her det får jeg god respons på fra en vis gruppe mennesker selvfølgelig. Så man læner sig ligesom lidt ind i det, man er god til, i stedet for altid at tro, man skal arbejde på det, man ikke er så god til. Måske skal man faktisk gå kontra, og virkelig bare blive virkelig god til det, man allerede er relativt god til i forvejen, for så at blive den bedste. Og her går det jo så lige, bliver det jo sådan lidt niche-agtigt, fordi Mathias bliver ham, jeg altid kan spørge, hvis der er et eller andet kompleks, jeg ikke aner, men som jeg regner med, at han ved noget om, så kan han forhåbentlig få mig, om ikke 100% derhen, men i hvert fald langt hen ad vejen til at forstå
helt klart. Og det er jo det er jo en grænse, fordi en ting er selvfølgelig, at man enten prøver at frame det anderledes, eller man prøver at simplificere det, men der er også nogle ting, som ikke kan simplificeres. På, det skal i hvert fald afstemmes og sige, jamen fordi at vi tegner det her overordnede billede for at give en grundforståelse, så er det ikke fordi, det er sådan, det er. Nej. Nødvendigvis. Den her framing er sådan, så det er, at du er, vi er på nogenlunde samme bølgelængde. Mm. Så man kan sige, hvis man sidder derude og har det som en øvelse, fordi jeg har sagt, at det jeg siger, det er sådan, det er lidt ligesom, eller det kommer, eller hvad minder om det her. Ja. Jamen der er også nogle ting, som bliver nødt til at blive skrevet mere komplekst. Ja. Ganske enkelt. Men dermed ikke sagt, altså for at man kan forstå det fuldstændig. Men hvis man tager det som udgangspunkt i, at det er måske en klient, eller en Instagram-følger, der er fuldstændig uviden omkring et emne, så gør det måske ikke noget, at det første kapitel bliver en tegneserie. Ja. Og resten, nu kommer jeg til at gøre det, og resten af bogen så bliver delt op med bogstaver og skrift, ikke? Ja. Men det er fordi, der ser jeg det. Ja. Jeg ved ikke hvorfor. Men ja. Det var en fed måde at, hvad kan man sige, formidle ting på, synes jeg. Og det er også fedt at se folk, som virkelig gør det komplekse, og virkelig bare er totalt nørdet, og bruger alle mulige fremmede ord, latin, hvis vi snakker træning, og alle de her ting, og hvor muskler hæfter og udspringer, og alle de her ting, det er lige så fedt at se. Så du ved, det jeg synes, der er fedt, er ekstremen af det. Mm. At sådan her læner Mathias sig ind i noget, som han er god til. Og hvis vi skulle lave et alter ego, altså det er ikke et alter ego, men du ved, modsætning af mig, ja. som i forhold til formidling, så ville det måske sådan en som Kasper Winther, som er fucking nice. Men han tager jo og gør noget, som også er, han holder jo fast i, at det er komplekst, men bare det, at han gør det med pile, han gør det på nogenlunde spiseligt, så det er sådan, det er, han er også bevidst om, at hans målgruppe er også folk, der virkelig godt kan lide, at han går så meget i dybden med det. Præcis. Altså han kommer jo videre fra, hvis jeg har forsiden og med fuld tegneserie, jamen, så kommer han jo videre, men så har han allerede sin highlighter med den orange, som han lige highlighter omkring, det her er vigtigt, det her er vigtigt, det her er vigtigt. Har lige måske lavet en krusedulle op i hjørnet omkring X, Y og Z. Så det er bare for at sige, at det er jo ikke enten eller. Fordi Kasper han er meget i den anden ende i forhold til formidling, så arbejder han jo stadigvæk med nogenlunde af de samme grundprincipper, som jeg måske gør i forhold til at få modtageren til at konsumere det. Præcis. Som i sidste ende er det vigtigste. Ja. Og det tror jeg, at det tror jeg mange måske, hvis man sidder derude med en lille Instagrammer eller blogger, eller hvad filmen vi nu skal kalde det, i maven, Så er det jo i og for sig ligegyldigt, hvad du poster, hvis det er, at slutbrugeren ikke konsumerer det. Præcis. Og man kan også sige, Kasper er stadigvæk god til at formidle det og gøre det spiseligt, selvom det er så komplekst. Ja. Men det er også derfor, man ser hans opslag fortsættes i kommentarfeltet. Ja. Fordi at han omfavner det så meget og gider ikke gå på kompromis med nogle af tingene. Og det er også fucking fedt at se. Og igen, så er det den der ekstrem, der altid er sådan lidt spændende, og ja, eller ikke lidt spændende, meget spændende. Helt klart. Fordi det bliver sådan, holy shit, der er altså gjort noget ud af det her på den ene eller på den anden måde. Helt klart. Og selvom, nu har jeg både trænet lidt med Kasper, og sådan, han er også sindssygt god til, og selvom det er så komplekst, og stadigvæk få det til at give mening. Lige præcis. Selvom man måske ikke er den mest trænede person, og man kan jo se det på hans klienter, hvor dygtige de er til at gøre de her ting, han viser på sin, han bruger også ofte sine klienter som modeller, så at sige, ikke? Og de kan jo finde ud af det, så han har jo været god til at lære dem det. Helt klart. Så. Man kan næsten se, hvem der er Nordic Performance klienter, hvis man... Vi var der ude på et tidspunkt, Daniel og jeg, og det sjove var, at man kunne se ud i træningscenteret, de er også gode til at, hvad kan man sige, brande sig selv i den forstand, at man får altid en gratis t-shirt. Det gør man på et tidspunkt, medlemmer, klienter osv. Så når man kigger ud over vores gym, så var der måske mellem 5 og 10 stykker. Alle havde en Nordic trøje, t-shirt, whatever. Alle trænede godt. Og siger Kasper også bare, pænt. Ja, det er jo det, jeg drømte om. Mm. Altså, det forstår jeg virkelig godt. Ja.
Det var en sindssyg fed ting lige at se. De er meget strømlignet. Og det er... ja, det er det kan man godt se. Ja. Og det er, de træner pænt. Meget pænt. Hvis man kan sige det. Men det kommer jo an på. Det kommer nemlig an på. Men, men tak for spørgsmålet. Selv tak, og tak for komplimentet. Selvfølgelig. Men du ved godt, nogle gange så... Så man tænker jo ikke over, hvad man selv gør. Nej, man gør det bare. Man gør det bare. Ja. Men det er derfor, det er godt lige at blive spurgt indtil, så man kan reflektere over, hvor dygtig man er. jeg tænkte, vi kunne lige tage et spørgsmål, inden vi tager en pause mere. Ja. For lytterne. Hvis du, har du en? Jeg har umiddelbart ikke en. Du har umiddelbart ikke en. Eller jo, altså det kan... Altså, der var en her. Men vi kunne bare fyre den af også. Bam. Det kan man på, skal de være lange? For der er også nogen, hvor det bare sådan, nej. Så ryger det lidt, det kan man på. Princippet, ikke? Jeg har en. Ja. Så kan du få en bagefter, efter pausen. Så kan vi starte med en for dig. Ja, du fyrer en bag. Ja. Kan man tage på i muskel og tabe fedt på samme tid? En klassiker. Ja. Altså en klassiker. Det er jo det, alle gerne vil. Ja, det er jo... det er jo Loch Ness. Det er jo... og det er virkelig et spørgsmål, der kommer ind på os. Ja. Vil du starte? Det vil jeg gerne. Ja, det kommer jo an på, hvor du er henne. Ikke geografisk, men sådan... Hvis du er du i Sønderjylland, så er det en no-go. Nordjylland, der kan du. Ja, lige præcis. Der, det kommer an på, hvor du er på din træningsfærden. Og hvis du er nybegynder, så har man bedre forudsætninger for at øge muskelmasse og tabe fedt samtidig. Og jo mere erfaren man bliver, jo sværere bliver det, ganske enkelt. Og jeg tror, der er mange, der kommer til at... Der er mange nybegyndere. Spørgsmålet er, hvor mange nybegyndere, der regulært får mere muskelmasse og taber sig samtidig, versus... nybegyndere, der føler, de får mere muskelmasse og taber sig samtidig. Det kan være, hvis man ikke nødvendigvis lige har en dexascanner i baghaven eller en indbånd, som man jo præcis, har. Som man jo har. Ja, til lytterne, så har Morten jo stående en ude på toilettet. Klassisk. En dexascanner er jo det, der mest præcis kan måle ens fedtmasse, muskelmasse, ja, knoglemasse, så videre, så videre. Eller en in-body-maskine, eller hvad, det er jo ikke det samme, men det kan nogenlunde det samme. Ja. Du ved, en kropskompositionsscanner. Ja. Maskine. Og jeg tror, mange der har følelsen af, at de får mere muskelmasse, hvor at, mens de taber sig, hvor det, der måske sker, det er, at vi oplever det, sådan vi kalder for, vi øger vores styrke. Vi føler måske, at vi kan løfte lidt mere. Vi føler måske, at vi er lidt mere spændte hister her. Og det er jo fordi, når vi starter med at træne, så sker der blandt andet det, der hedder sådan neurale tilpasninger. Vores nervesystem er det, der sender beskeder ud til vores muskler om, at de skal trække sig sammen. Så når vi starter med at træne, så hvis vi antager, at vores hjerne er sådan et postcenter, hvor at det er deroppe, det er sådan hovedcentralen, der sender postbud ud til muskler, og de her postbud, de skal levere små pakker til musklerne og fortælle, i pakken står der, hey marker, du skal trække dig sammen. Så til at starte med, så kender det her nybegynder postbud jo ikke ruten, fordi hey, den har aldrig nogensinde kørt før, den rute. Den har aldrig været ned til bicep curl og leveret beskeden om, du skal trække dig sammen nu. Men i takt med, at den flere og flere og flere gange kommer ned og afleverer beskeden, jamen så bliver, du ved, fuldstændig Age of Empire-agtigt, du ved, det der map, man har, der starter med at være helt vildt sort, jamen det bliver større og større, og så til sidst, så bliver vi bedre til at hurtigt komme ned og levere beskeden. Og den følelse, eller det, der sker der, det er jo, at vi faktisk har følelsen af, fuck, jeg bliver stærkere. Ja. Og fuck, jeg bliver stærkere, kan lynhurtigt associeres med, jeg må dermed også have fået mere masse. Ja, klart. Læg mærke til, hvor hurtigt den der postbudsanalogi kommer. Genialt, by the way. Den er gammel. Altså, det var, den er brugt før. Den er brugt før. Ja, og det er også helt fair. Men, det er også helt fair. En anden ting, der også sker nogle gange, er jo netop, tag noget kaffe med. Ja, det er jo.
at nogle gange, hvis man har lidt ekstra fedt på kroppen, så kan nogle af ens sådan linjer, skal vi kalde det det? Det er godt linjer. Ja. Kottet mellem skulder og arm, for eksempel. Det kan godt vaskes lidt ud i en grundet fedtet. Så når man lige smider måske 5 kilo fedt, eller lignende, jamen lige pludselig ser din skulder bare mere rundt ud, din biceps ser lidt større ud, fordi der er lige pludselig en vene på den, og du ser bare generelt større ud. Så nogle gange så ser du også de her transformationer, hvor der er en, der måske har tabt sig 10 kilo, men det ligner fandme, at han har taget 10 kilo på af muskelmasse, men det der egentlig bare er sket, er, at hans muskler, de popper bare mere, men egentlig er der 10 kilo mindre af ham. Så det kan også godt nogle gange være det, der sker, at man føler, at man har taget på. Ah, ja. Jeg forstår, hvor du vil have nu. Se mig på YouTube, hvis I ikke forstår. Yes. Men det her med, at man føler, at man ser større ud, og derfor, selvom man har tabt sig, og derfor må man også have taget muskelmasse på. Men det betyder ikke, at det ikke er umuligt. Som du selv sagde, en nybegynder er klart bedst disponeret til at kunne tabe fedt og bygge muskelmasse. Nu har vi lige været i Coronish lockdown, så har du ikke trænet i 5 måneder, så er du også et godt sted, hvor du kan opbygge muskelmasse og tabe fedt på samme tid. Tilbagevendt fra en skade er det lidt det samme. Det her, hvor du ikke har trænet, og du bliver lidt sat tilbage til at være sådan lidt en newbie igen. Det er der, man er bedst disponeret. Ja, helt klart. Og især den her med, som du siger så fint, det her med, det virker på sig en illusion. Det her med, at vi, det synes større, fordi vi får flere definitioner. Så at sige, vi ser måske vores krop på en anderledes måde. Vi kommer måske også til at bære os selv på en anderledes måde. Og det jeg fiskede frem af, det var, vi tænkte, at vi lige kunne vise til YouTube, det er lorte medie, et lyd og vise billeder på. Men forestil dig det her. jeg ved ikke, kan du hoppe op til kameraet og vise det? Jeg ved ikke om... Der er noget på YouTube nu. Yes. Så er spørgsmålet, hvad for en af de røde prikker er størst? Ja? Og det vi har vist, det er, at... Det er to, hvad der ligner blomster. Altså det er to blomster. Det er to blomster. Hvor den ene har nogle store blade, den anden har nogle meget små blade. Ja, præcis. Og som udgangspunkt, så ligner den ene, hovedknop. Den røde knop. Den røde knop, at den er markant større end den anden. Men udelukkende i forhold til de omkringliggende. Ja. Og igen... Det var ganske enkelt også bare, det var det billede, jeg fik op i hovedet. Det er det, der også sker, hvis der man kigger på, sin krop, men måske lidt mere fedt på, og så lige pludselig så ændrer forholdene sig, så fremstår det anderledes, selvom det måske er det samme. Klart. Ganske enkelt. Ja, så fordi der lige pludselig er en ændring, eller mængden af fedtmasse kontra muskelmasse, er lige pludselig ændret, og derfor får du den her illusion af, at prikken er større i den... En side end den anden, så at sige. Ja, lige præcis. Og så det var... der var noget med noget styrke. Ja. Og nu har vi snakket om hvorfor det ikke... Eller andre grunde til, at du måske tror, at du får bygger muskelmasse og taber fedt. Men som du selv siger, det kan også sagtens lade sig gøre. Og det kan lade sig gøre, og måden man får det til at ske på. Og det gælder faktisk også folk, der... Når man ikke kan, eller når man er så avanceret og trænet så længe, at det næsten er umuligt at tage muskelmasse på, samtidig med, at man taber sig. Hvis man gerne vil være lean og mean, og se ud som en fucking movie star til sommer, ikke? Og en maskine. Så gælder det altid om at træne, således at... det går lige op for mig. Glem det. Det er bare sådan en halv time ind i podcasten. Så tænker jeg lige på, om jeg har skruet ordentligt op for de her mikrofoner her. Det er sygt, du ikke sidder med. Altså. Ja, tænker jeg lidt. Det ryger bare fuldstændig ud af. Men jeg sidder jo altid med headphones i, for at sikre mig, at der er lyd i. Men du ved, hvad står den på? Jamen den står på 10, den ene, og 8 i den anden. Det er også sådan lidt. Og det er også højt, hva'? Ja, jeg skruer lige lidt ned på den ene. Er det dumt? Det er dumt.
Så hellere skrue på den i masteren. Hvad mindre den overstyrer? Overstyrer den der noget? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Hvad mener du med overstyrer? Det vil sige, kommer den op på rød? Nej, nej, den kommer ikke på rød. Er du sikker? Der gjorde den. Men sådan taler jeg heller ikke. Nej. Nå, nej. Det jeg vil sige var, at hvis man gerne vil tabe fedt og opbygge muskelmasse, eller tabe fedt og bibeholde muskelmasse, så skal man altid træne med henblik på at bygge muskelmasse. Også selvom at det ikke er muligt, så skal hensigten ligesom være stadigvæk at lave progressiv overload, få nok protein, få nok søvn osv. Og så kan det være, at du er så heldig, at du, hvis du er så avanceret, at du slet ikke mister noget muskelmasse i dit cut, shredness. Det kan også være, at du taber minimalt. Det kan også være, hvis du er lidt noob, så at sige, til træning eller ny i det, at du rent faktisk tager en lille smule muskelmasse på. Men sådan metoden til at opbygge muskelmasse samtidig med, at man taber fedt, er den samme, som hvis man vil bibeholde så meget muskelmasse som muligt, imens man smider fedt. Det er bare igen, hvor man er hen i sin træningskarriere, om det er det ene eller det andet, der sker. Men man gør faktisk præcis det samme. Lige præcis. Så der er ikke noget magisk for det. Nej. Det handler udelukkende om, hvor er du? Og skal du sådan mere eller mindre gøre det samme? Mm. Og så er det klart, at nybegynderen har nok fokus på lidt nogle andre ting. Teknik og så videre, ikke? Helt klart. Og så er der jo også hele den her med, at hvis du gerne vil to ting på en gang, versus at du dedikerer dig til et projekt, så at sige, så vil man, som man vil godt kunne lave en hypotese om, at man så gør det mere langsomt, hvis det er, at man vil begge ting på en gang. Mm. Eller det var meget politikers svar. Det vil man højst sandsynligt opleve, hvis det er, at man både vil tabe sig og bygge muskelmasse, versus en anden gut, der bare vil bygge muskelmasse. Mm. Jamen, den gut vil højst sandsynligt opnå mere fremgang i muskelmasse, end den anden. Ja. Og så vil vedkommende højst sandsynligt lidt, måske lidt old school setup, når vedkommende så har fået den muskelmasse, vedkommende ønsker i den her fase, så vil vedkommende måske ændre fokus, og ja, det man vil kalde for, lægge et kalorieunderskud, cutte, shred sig ned, et eller andet, sådan så man deler i gåsøjne opgaverne, eller målene op i to separate faser. Men det kommer jo an på, hvad der giver mening. For nogle så kan det være svært at så sige, nu gør vi det her, for det sekund folk ser fedtmassen stige, kan det være folk sådan, nej, hvad fanden er panikker, eller hvad det nu kunne være. Og det samme den anden vej, i forhold til at shred sig ned, hvis det man gør det lidt mere aggressivt, bliver så muskelspedans, kommer til at drysse beef jerky gains hele vejen ned af trapperne på igennem Nordhavn, når jeg forlader matrik den her. Det er højst sandsynligt ikke det, der kommer til at ske, men jeg anerkender følelsen. Klart. Og nogle gange skal man også bare rent og skære skifte mål, fordi man ser en eller anden film, hvor Chris Hemsworth spiller Thor, og så tænker man bare, fuck, hvorfor er det, jeg ikke ligner ham? Jeg bliver nødt til at være shredded as fuck. Og langt hår. Jeg ikke, ja. Og nu skal bare mit hår gro. Skært, hvor min hammer? Altså, så... Men sådan, to be honest, jo mere du kan stick to one thing i længere tid, især når du træner naturligt, jo bedre. Ja. Så det bedste eksempel er jo Risen, altså Daniel, som har været i kalorieoverskud i 4 år, og så nu er det første gang siden 17, at han prøver det der kalorieunderskud. Præcis. Og det gør han endda kun i, han er færdig om 2-3 uger, tror jeg. Og så er han tilbage på. Han har faktisk fødselsdag i dag. Fuck, jeg har ikke skrevet til ham. Nej. Jeg åbnede lige en års med Hippora. Det er min første. Han var der ikke, men han sagde, jeg åbnede noget. Selvfølgelig. Han er altid. Nej, men bare lige sådan for lige at samle op på spørgsmålet og sige, ja, det kan godt lade sig gøre at opbygge muskelmasse, samtidig med at du smider fedt, men det kommer an på, hvor du er. Ikke geografisk, men i din træningskarriere. Og tilgangen til at opbygge muskelmasse, samtidig med at man smider fedt, er den samme tilgang, man egentlig vil have, hvis det er, at man prøver at smide fedt, men bibeholde så meget muskelmasse som muligt. Så det er at skabe progressiv overload, blive stærkere over tid, sørge for, at du får nok søvn og nok protein, og ligger på de rette kalorier selvfølgelig, at du ikke er for aggressiv i dit cut. Ja. Eller hvis du er super lean i dit overskud, så at sige faktisk. Ja. Der er jo nogle af de der er helt, helt tynde, som faktisk ser ud til bare udelukkende at bygge muskelmasse, når de kommer i et lille overskud. Ja, og der er også bare noget med fedtdeponering, hvor altså jeg tager ret meget, altså ret hurtigt på i fjeset. Ja.
Det vil sige, at men igen, for at bruge sådan en som Daniel, fordi han havde snakket om det forleden nærmest, ja. Og han tager fedt på ryggen og på benene, og det er ikke så in your face, altså sjovt nok, det er ikke så det er ikke så synligt. Det vil sige, at han kan godt gå i lang tid måske og sige, hvordan kan du bare gro og gro og gro? Jamen det er fordi, alt sætter sig på røven, eller på stortåen, eller præcis. Random. Og det er også derfor, at nogle gange, Daniel han har, nu går han ikke, han går faktisk aldrig i t-shirts, men jeg kan nogle gange se, at han godt har, han har nogle veins i skulder og arm, som sandsynligvis er der relativt hele tiden. Og det er jo fordi, at der ikke sætter sig lige så meget fedt der, som der måske gør på røven. Og derfor ser det altid mere imponerende ud. Så du har fuldstændig ret, det her med fedtdisponering i forhold til, så der er nogen, der har sixpack året rundt, selvom man egentlig godt kan se, at de har lidt håndtag. Mm. Sådan er det jo bare. Sådan er det bare. Yeah. Det er der ikke noget at gøre med jer. Det er bare fucking universet og gener. Sådan er det. Jeg tror, vi tager en lille pause. Your parents. Fuck your parents. Hvad? Hva? Jeg tror, vi tager en lille pause på den. Ja. Så pauser jeg den her væk. Velkommen tilbage fra pausen. Ikke at det har været en lang pause. Det er ikke sådan en pause, hvor at der er sådan en TV3-reklame. Jeg vil ønske, fordi det ville betyde, at der kom nogle moneter ind på kontoen. Der er jo en, der følger, der køres, som ikke kan lide mig. Nå? Altså, han kan bare ikke lide mig. Nå. Så da han finder ud af, at jeg startede min egen podcast, så siger han, hold kæft, det er en dum beslutning. Det er da glimrende. Så kan han jo bare lade være. Og han skrev et eller andet med, at det er også, det er sagt med en dum økonomisk beslutning, det der. Det er jo heller ikke en økonomisk beslutning. Nej. Det er jo henrivende, og det er jo det fantastiske. Det er jo, at han er ligegyldig. Fuldstændig. Fordi, men jeg ved godt, det problemet er, at det er dem, der man kommer til at fokusere på. Eller de kommer til at highlighte en lille smule. Der er en grund til, at han er i dit fjæs lige nu. Ja, ja. Det er fordi, at det er sådan, det er lidt irriterende. Ja. Men så giver man ham lidt kærlighed. Ja. Ja. Der er kommet flere spørgsmål fra lytteren. Der er faktisk en, der skriver, at synes jeg er et lidt vildt spørgsmål. Ja, altså jeg har lige fortalt dig til. Nå. Men jeg synes det er okay. jeg tror, okay, ja. Spændende. Ej, det er, hvor mange penisring kan du have på tidsmanden ad gangen? Hold da op. Du behøver ikke svare med. Det bliver bare akavet. Men altså. Kløjs i din sodaen. Vi er jo gået til Pepsi Max i stedet for kaffen. Jeg svider jo som en i. Jeg har også knappet op. Og det er. Nu er du jo nede på Mark Jespersen niveau. Ja. Dog ikke så meget chest her. Nej. Og det har jeg det okay med. Altså jeg har jo sådan noget teenage chest her. Ja, altså. Jeg har også kun lige rundt om pepperonien. Det er jo Niklas er også vild. Ja, ja, prøv at høre. Altså, man jeg ved har ikke. Jo altså, jeg har jo ikke engang i ansigtet. Nej. Altså, men til gengæld så har jeg høje tændinger. Med bare roligt, det får vi alle. Og det har vi alle, skal jeg hilse at sige. Det vilde spørgsmål, det var ikke det med pinsringene. Det var bare, det var simpelthen for sjov. Det er simpelthen komik. Satire. I må gerne grine, det er okay. Undskyld, jeg åndede jer sådan ind i ørerne. Jeg synes, det var voldsomt. Spørgsmålet er et bud på et godt fullbody program 3 gange om ugen med både øvelser, set, reps. Så det, der bliver spurgt om, det er, giv mig nu bare fucking fullbody program 3 gange om ugen. Ja, jeg har jo DN Coaching programmet med. Så jeg tænker, jeg bare læser bare lige op. Ja, yeah. Så det kommer jo an på. Jeg tror, det der nu tager styring, det er ikke meningen. Jamen, men man kunne overveje, hvis vi skal gøre det her, at og så lige opstille en case. For sådan, og det bliver vi nødt til, fordi det kommer an på. Så man bliver nødt til, det er en kvinde, der spørger. Det er en kvinde, der spørger. Så det er den første ting, den første ting. Vi ligesom kan antage, at man er kvinden. Vi antager faktisk ikke. Vi kan se, hun er en. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja. Eller vi kan jo selv bestemme, om det er for hende. Det vil være strengt, og så bare kigge på hende, som har, du ved, lidt implicit gerne vil have et gratis program. Ja. Og så bare tage en case, der er sådan diagonalt modsat. Ja. Nej, det gør vi selvfølgelig ikke. Nej. Fordi
Vi er ordentlige mennesker. Mennesker, der er ordentlige. Er vi. Men vil du tage styringen, eller skal jeg bare lige tage den igen? Du tager den, undskyld. Nej, det er fint. Jeg tager bare. Det er en kvinde, der spørger. Og selvfølgelig så kommer det an på, hvad målet er med programmet. Og man, jeg synes godt, at man sådan kan, man kan godt gøre det meget, jeg ved ikke om blødt er det rigtige ord, men man kan godt, jeg kan hurtigt sige nogle ting, som sådan er super generelle og ikke særlig specifikke, men som stort set alle kan bruge i et vist omfang. Men igen, så ved man ikke helt, hvad fanden, hvem skal bruge det, og hvad, hvis man ikke kan sammensætte et fuldbordet program til at starte med, hvordan skal man så bruge de her informationer? Så jeg tænker måske, vi kunne stille to cases op. Den ene være en, der gerne vil være stærk, og den anden være en, der måske gerne vil tabe sig, men stadigvæk gerne styrke træ. Ja, altså har der et lille overlap i forhold til, altså det forrige spørgsmål, ikke? Altså, jo. Det her, altså, ja. Fordi pointen med den case vil være, at der ikke vil være så vanvittigt meget, så meget anderledes. Nej. Men lad os starte med, vedkommende, der skal være stærk. Stærk, tænker jeg. Ja. Og altså, vi kan jo lave sådan en generel ting som udgangspunkt. Så vil vi jo sandsynligvis begge to bygge det op omkring. Vi har nogle kategorier af en eller anden art, nogle former for bevægelseskategorier, som vi gerne vil sikre os på en eller anden måde er med. Der vil være en eller anden form for fokus på, at vi skal have noget til, der bevæger noget bevægelse over knæledet. Mm. Der vil være noget over hofteledet af en eller anden art, og så et pres og et træk, som et eller andet bare minimum af en eller anden art. Klart. Så presset og trækket til overkroppen. Ja, lige præcis. Og ja, lige præcis. Og der er det jo vores opgave, som to nye kompagnoner i vores nye firma, der nu laver MM Coaching. Og vi laver både fandme booty program og full blown away. Det er så godt, fordi Niklas han kommer her efter. Jeg håber han kommer til at høre det her. Ja, det gør han ikke. Nej. Nej, men det er så det vi gør, det er vi antager, okay, vi skal have noget bevægelse over knæledet, fordi vi ved, når der kommer noget bevægelse over knæledet eller en øvelse, som er knædominant, så er det fordi vores forlår arbejder. Det skal vi have. Så tjek vi den parkerer vi. Så skal vi have noget til hoften, hvor at den primære bevægelse sker over hofteled. Det er vigtigt, fordi så ved vi i et eller andet omfang, at vores baller baglår arbejder. Vores pres til overkroppen skal vi også med, fordi så sikrer det os, at vi har vores bryst, skulder og triceps med i et eller andet omfang. Og vores træk til overkroppen er vigtigt, vi har med, fordi så sikrer vi os, at vi i et eller andet omfang har vores ryg, biceps og bagskulder med i et eller andet omfang. Ja. Nemlig, og det er sådan musklerne. Bum. Ja. Og så er der også noget mave og noget læg og underarmer og sådan nogle ting, som kan blive ekstra arbejde, hvis man ligesom har lyst til og føler, man har brug for det. Men som du siger her, de her fire bevægelser er ligesom the bare minimum, og det er det, vi skal have styr på først. Ja. Og så er det jo der, hvor at sige, de her ekstra, vi kunne kalde det for dessert-agtigt, det er vores fire... vores main course. Vores hovedret er ligesom på tallerkenen. Og man kan sige, alt efter hvad for en hovedret vi vælger, kan så også lidt bestemme, hvorvidt om vi har appetit til desserten. Mm. For man kan sige, vælger vi i og for sig... Lad os nu sige, at vi vælger en dødløft variant, og man har måske også, det kunne være fedt, hvis man trænede underarm. Spørgsmålet er, hvor vigtigt er det at lave wrist curls, hvis vi har dobbelt overhånd, snatch grip, RDL. Ja. Eksempelvis, fordi der er rimelig meget greb der. Måske er det nok, det kommer an på, hvor stor underarm du egentlig vil have. Præcis. Kommer ikke til at se sådan her ud, hvis det er, at... at du ikke laver lidt dessert efter dessert. Lidt underarmstræning. Ja. Det er krampet det. Til lytteren, så er det bare Mathias, der sidder og flexer sin overdådige underarm. Frank McGrath underarm. Ja, bare med ingen veins. Altså, hvis Frank McGrath tog 20 kilo på underarmen. Underarmen.
Så må man selv vurdere, hvor meget det totalt set skal være. Meget lokalt. Jamen det der sker, det er, at jeg tager 20 kilo på bundaren, og så er det jo bare game over. Jeg bare mærker, at man kommer ind til et spisebord bare. Ja. Hey. men det samme i forhold til hvis man valgte, lad os nu sige, nu vælger vi en dødløft som værende hofte, og vi vælger måske også en squat som værende vores knæ kategori, eller knæøvelse, så er spørgsmålet, i og med at vi har to lidt større compound løft, altså flerledsøvelser, så ved vi, at vores stimuli til vores stamme, vores torso, vores core, vores abs, om man vil, den vil også være relativt høj, fordi arbejdskravet for at holde en overkrop, der ikke falder forover, vil være, det arbejdskrav vil være ret højt. Ja. Så spørgsmålet er, hvor meget det vil give mening at tilføje ekstra dessert til maven. God pointe. Nu har vi vores squat og vores dødløft. Hvad for nogle træk og hvad for nogle pres skal vi have? Ja, og hvad skal der sige? Ja, det man skal tænke på, det er, at vi har 3 træninger om ugen. Mm. Så når vi vælger en, vi har en, til overkroppen har vi pres og træk i både det horisontale og det vertikale plan. Så vi har noget, hvor vi presser foran os selv, eller trækker til os selv i det horisontale, og vi har noget, hvor vi presser overhovedet og trækker ned fra overhovedet. Og man kan sige, at den vi vælger her første gang, det kunne for eksempel være, at vi vælger en bænkpres sammen med vores squat og dødløft, og vi vælger en pull-up eller excentrisk pull-up eller pull-down, altså en i det vertikale plan. Så vil jeg næste gang jeg træner, så vælger jeg det modsatte, det vil sige næste full body træning vil jeg måske vælge en skulderpres, altså en pres overhovedet, og jeg vil måske tage en single arm cable row for at trække i det horisontale plan, så man ligesom skifter lidt ud i det. Det er klart, når vi træner 3 gange om ugen, så vil der måske være 2 pres i det horisontale og 1 i det vertikale, yep, eller omvendt. Ja. Og det er ikke så fucking vigtigt. Nej. Det kommer selvfølgelig, eller det er det jo måske, hvis du gerne vil være god til at bænke, så skal du måske have en til lidt mere til at presse i det horisontale plan, end det vertikale. Sagde det rigtigt? Ja. Det skal du sige igen i hvert fald. Jeg tror, det er rigtigt. Hvis du gerne vil god til bænkpres, skal du presse i det horisontale plan. Ja, det er korrekt. Ja. Godt arbejde. Tak. Om jeg var ikke i tvivl om, det var rigtigt, det var mere, om jeg fik sagt noget andet. Det kender vi alle. Det kender jeg godt. Men igen, så vil jeg egentlig bare alternere en lille smule. Ja, og man kan jo sige, det er jo vigtigt også at forstå, hvis nu snakker vi to lodret, vandret, og mellem lodret og vandret, der er der et kontinuum, altså der er der også et spektrum. Ja. Så og det er der faktisk også nedad. Og det er der også nedad. Hvis vi nu bliver i presset, så er der jo alt fra en dip til en decline bench press til en flad, til en, altså en flad bænkpres, til en skrå bænkpres, til en mere skrå bænkpres, til et skulderpres. Ja. Og så har vi ikke engang snakket omkring fly og raise bevægelser. Præcis. Så det er jo, fordi vi forsøger at sætte ting i system, betyder ikke, at der er stadigvæk nogle ting, der er ud over det. Præcis. Så at sige. Grunden til, at man vælger de her presbevægelser, er jo netop, som du sagde til at starte med, Mathias, at når man presser, så bruger vi bare alle muskler i kroppen, og når vi trækker, så bruger vi alle muskler. Så derfor vælger man ligesom rodstræningen, ikke? Hovedretten til at få så meget som muligt, og så derefter kan man gå ned og isolere, hvis det er, man har et behov for at få nogle store madder, eller hvad det nu kan være. Ja. Helt klart. Og nu differentierer vi jo så på dagene i forhold til lodret vandret i overkroppen. Og nu har vi jo bare sat squat og dødløft på som udgangspunkt. Jeg tror, jeg til at starte med tænkte bare, at vi skulle lave en dag. Men det er fint, jeg giver mening, at vi selvfølgelig gør det nogle forskellige dage. Og jeg giver en fucking hele programmet her. Ja, det er altså full blown away MM coaching. Følg med. Skal vi så også tease 2 år i forvejen, inden vi launcher? Hvad skal vi gøre nu? Jo. Følg med 2024. vi tager lige 2 år om at lave en PDF. Ja. Ej, slap af. Nej, vi kan godt lide jer. Elsker. Det er kanon. Men man kunne godt argumentere for, at
hvis vi så laver præmissen om, at vi har flere dage, så kunne man godt sige, jamen, knæøvelsen er måske squat, og så tager vi måske en mindre hofteøvelse. Eller måske en, der ikke kræver lige så meget neuralt drive, eller generelt fokus, eller et eller andet. Og så kunne det jo være, at man kørte single leg hip thrust som hoftebevægelsen, eller man kørte nogle hip thrusters for den sags skyld, eller et eller andet, hvor at man ikke nødvendigvis, at arbejdskravet systemisk, så at sige, man skal fyre, er så højt. Hvor man så på dag to, jo så eventuelt kunne vælge at sige, jamen, så er det jo så hofteøvelsen, som er min A-øvelse, som er dødløft, det er der, hvor der skal saves. Og så er det måske der, man så kører i knæøvelsen, måske noget, ja, noget etbenet værk. Det kunne være Bulgarian split squats, det kunne være lunges, step-ups, leg extensions, et eller andet af en eller anden art. Og så alt efter, om man vil have store lår eller store mås, kan man så vælge den tredje dag og sige, hvad skal så være hovedfokuset der. Vil man gerne have, at det er dødløften, eller vil man gerne have en større propos, så kunne det måske give mening at sige, jamen så kører vi to dødløftdage, og så er knæøvelsen på tredje dagen jo så, ja, det kunne jo så være, hvor man arbejder lateralt, eller du ved, hvor man bevæger sig i et andet plan end lige ud, eksempelvis. Så bare lige for sådan at runde den af, for vi skal også lige lynhurtigt, synes jeg, vende set. Det var Niklas, der lige ringede før. Men kan han ikke? Nu har jeg spurgt, hvad fanden er det, han vil. Ved du? Altså, for helvede. Men jeg tænker, at ud fra det, du siger, så er det, vi, til hver træning, der har vi minimum de her fire øvelser. Noget til forlår, noget til balle baglår, noget til brystskulder triceps, og noget til ryg biceps bagskulder. Han vil bare ringe og sige, at han er på vej. Altså, kom nu, Niklas. Altså. Vi laver bare en collab. Ja. Bare kom ind over. Hvad hedder det? Og så kan jeg kan godt lide at køre op til 6 øvelser, hvor de to sidste øvelser er sådan noget krymmel. Noget dessert, hvis man kører full body. Så vi har de her... Et barn. Ja. Vi går i barn. Vi går i barn. Så vi har de fire standardøvelser, som du selv siger. Så er der fokus på dødløft den ene dag, og sådan lidt mindre knævariant på samme dag, når der er fokus på dødløft, og omvendt. Og så er der lidt krymmel til sidst. Det kunne være lidt underarm, hvis man skal have Frank McGrath underarm. Skib og skræk. Præcis. Eller det kan være lidt abs, eller whatever. It might be. Hvad med set og reps for den, der gerne vil være stærk? For i det her, det vil jeg sådan set sige, vil være, øvelserne vil være lidt det samme, om du vil tabe dig, eller være stærk. Mm. Jamen, et vist omfang. Et vist omfang. Så kommer det jo lidt ind på, hvad folk er vant til, så at sige. Og hvis vi tager udgangspunkt i, at vi måske siger, hvor mange sæt skal vedkommende have per uge, så vil jeg nok starte med sådan det, at tænke reverse engineering, og sige, jamen, så kunne man starte med et sted mellem 10-15 sæt om ugen per muskelgruppe-ish, og hvad betyder det så i forhold til, hvis man dividerer ud på de gange, man har til rådighed, så vil det typisk være et sted mellem 3-4 sæt, fordelt ud på de 3 dage, sådan som man lander et sted mellem 10-15-ish, ja. Og så kan det jo være, at man har noget, man vil have op, altså oppet, så får det måske lidt mere volumen, eller lidt flere sæt, ja, det samme, end det andet, ikke? Præcis. Så hvis vi nu som udgangspunkt siger, vi har 3 dage, så kunne vi godt starte med at sige, vi sætter vedkommende på 12 sæt. Altså om ugen. Ja, så det er 4 sæt per gang. Præcis. Til en knæstrækker, for præcis. Eksempel. En squat variant. Det er præcis. 12 sæt per session. Prøv at høre, det er ikke det vildeste, jeg nogensinde har hørt. Altså jeg har hørt, der er noget, der er meget vildere. Det har jeg ikke. Har du ikke det? Jo. Og jeg har hørt den der med 28 sæt triceps, inden man gik videre til et dødløft. Ja, fordi... Det var 8 sæt med dropsæt i hver sæt af en pushdown og en skull crusher. Ikke? Så det var 8 sæt, så det er 16... Ja, 16 sæt. Og så gik du videre til den næste tricepsøvelse, som så var... Det var så lidt færre sæt, men som gik op til, at det var en 23-24 sæt. Og så skulle du dødløfte. Ja. Det skal du ikke have. Man skal jo huske, at inflammation er jo også fedtfri masse. Og det kan også noget. Det kan også noget. Det kan også få en body'en til at bonge ud. Men der var også Rich Piana med sin 8-hour arm workout. Oj, den er så god. Det er jo 16 shakes. En shake per halve time. Og en diarré i en uge.
Ja. Men, kæft, jeg havde det dårligt. Jeg har ikke kørt. Jo, du har. Ej, seriøst, jeg har ikke kørt. Vel, juleaften. Ikke. Stag. Inden man skal hjem og have gris. Yes. Det er kanon. Men ja. 12 sæt på ugen, ja. Ganske enkelt. Præcis. Så vi dividerer det ud, gør det nemt. 4 sæt. Boom. Videre. Boom. Hvad med reps? For det er jo nok her den største, sådan, tænker jeg, variation vil være, for den skal være stærk, og den skal være fedtfri. Eller tabe sig. Og man kan sige, der har jo været det, sådan, den gamle forståelse omkring, at man 1-6, det er styrke, så 6-12 hypotrofi, og derefter så er det udholdenhed. Og det er blevet lidt mere, man har fundet ud af, at det er ikke så simpelt, som det er. Jeg altid undrer mig lidt over, hvor syveren er i det. Fordi folk siger som regel altid, fra 1-6, fra 8-12, og sådan, hvad sker der med syveren? Hvad sker der med syveren? Let's find out. Jeg tør ikke. Don't go there. Nej, men man kan jo sige, at der hvor at du kan blive stærkere, du kan øge din styrke ved alle rep ranges, så er der måske bare nogle steder, hvor det er mere fordelagtigt end andet. Og når vi arbejder os ned i reps, og så arbejder vi også jo så op i intensitet, så begynder vi også at have et større arbejdskrav til vores, det vi også talte om før, vores nervesystem, det er vores postbud og så videre. Præcis. Så det kan kigge i god mening, og måske tænke ind i, at en dag, eller en uge, eller nogle uger har fokus, hvor vi arbejder lidt ned, men samtidig så er det heller aldrig en dårlig ting at have muskelmasse. Nej. Så man kunne enten vælge at lave en lineær progression, hvor man eventuelt starter lidt højere i intensitet. Man kan jo for sig starte med at køre 10'er eller 8'er, og så langsomt falde i reps. Mm. Og det vil sige, at uge 1, der kører man 10'er, og uge 9, eller uge 2 kører man 9'er, og så vice versa, og så bygger man sig så langsomt op den anden vej. Ja. Man kan sige, at volumen vil jo så falde, men intensiteten vil jo så stige. Og der kan man sige, for den, der gerne vil tabe sig, så er the main driver for vægttabet jo også kosten og bare den generelle aktivitet. Ja. Så målet vil måske også med træningen være at få noget muskelmasse og generelt bare være sund. Ja. Så kan man så snakke om, hvad man godt kan lide. Så hvis man ikke har lyst til, altså hvis man kan lide at løfte så tungt, så er det jo så der, man kan ligge i den lidt højere ende, hvor det bliver måske lidt mere 10-15, måske endda helt op til 20, hvor det er måske handler lidt mere om at få sved på panden, men samtidig stadigvæk høste nogle gains, for det gør du stadigvæk også i rep range 10-20. Så det var måske også en måde, man kan gøre det på. Men igen, man kan ikke helt tage det over en kamp, og igen, nu siger vi, lad os tage den her, der gerne vil stærke, den her, der gerne vil tabe sig, og igen, så kommer vi ind på, at det hele kan faktisk gå an. Ja. Altså, du kan stadig godt blive stærk og tabe dig. Ja. Og du kan også blive stærk inden for en lav rep range, og du kan, som du siger, blive stærk inden for en højere rep range. Ja. Det hele afhænger jo trods alt af, at det bliver gjort i et eller andet omfang. Præcis. Og så kan man lige at løfte tungt og i lave reps, så skal man jo sørge for, at man gør det, så man bliver stimuleret, så motivationen bliver stimuleret for at holde sig i gang. Og bryder man ikke så om det, jamen så må man holde sig et sted enten i midten eller i den høje ende. Men sådan selve sammensætningen vil jo stadigvæk være lidt det samme, ikke? Jo. Jeg kan rigtig godt lide helt generelt, og det er til de fleste klienter om mig selv, Hatfield metoden, hvor du starter med nogle lavere gentagelser. Lad os bare sige, at vi har 3 supersæt, ikke? Vi har noget fra 6-10, 10-12, og så slutter jeg med noget til 15-20 for eksempel. Så der kommer noget, du starter lidt tungt, lidt mellem, og så lidt højere rep til sidst. Det giver sådan en fedt flow i træningen. Ja. Og det er næsten uanset, om du vil være stærkere muskelmasse. Skal du nys, mate? Nej, overhovedet ikke. Okay. Men jeg har en bøvs, der på vej. Men det giver super god mening. Ja. Og den, hvor man tænker, det er jo så på sessionen, at man kører de her forskellige rep ranges. Og der i mit hoved, der går det nedad. Ja. Du kan også godt tage den, og så vende den vandret. Ja. Sådan, så i stedet for, det er på
dagsbasis, ja, at du har 4-6, 6-8, plus 12, mm, så kan du også, i stedet for det er klokken 9, klokken 9.30 og klokken 10, at man har de forskellige rep ranges i sin session, mm, så kan det være mandag, onsdag, fredag. Præcis. Så du kører 6 og mandag, 10 og onsdag, 15 og fredag. Ja. Og vi kan i så også gøre det med, at vi dividerer ud på en måned. Mm. Eller sådan så det er, at vi siger, det er uge 27, er det 4-6. Ja. Ja, og så er det uge 28, er jo så 8. Ja. Og plus 12 er den næste uge. Og så kan vi også gøre det mere blokket, hvis jeg så siger, at det er februar, og det er marts, og det er april. Præcis. Og så kommer man an på, hvor, ja, hvad synes man er nice. Jeg synes jo personligt, at jeg kommer som udgangspunkt ind i en, ud af min weekend, sådan rimelig veludhvilet. Altså, jeg kan godt lide at starte min uge ud efter en weekend med at måske ligge højere i intensiteter. Ja. Sådan så det er. For jeg ved, at jeg akkumulerer nok arbejde og sådan noget. Det vil sige, når jeg kommer til fredag, så er min krop ikke til så meget andet end okklusions, curls og sådan lidt og vart. Og det kommer igen. Det er jo noget, man kun finder ud af ved at leve. Og det lød fucking dybt. Ej, det beklager jeg. Ja. Ja, det finder man jo ud af, hvad hænger sammen. Og det er jo nok bare det, der er vigtigst, det er at sige, at om man gør det som du, bygger det op på dagen, det kan du også gøre på en uge, det kan du gøre på en måned, det kan du gøre på lidt langt med hele år. Ja. Fuck, mand. 2021, det er 4-6. Men ja, du har fuldstændig ret. Men gør det lidt simpelt for dig selv. Det er sådan set, så for at have de her fire bevægelser til hovedretten, nu kan det ikke. Du kan ikke lade være med at tænke på det, når du samler jeg lige op. Nå, på den måde. Okay. Jeg tror, du kigger på mig sådan, skal du nyse igen? Nej, jeg tænkte bare lige, at jeg ville samle op på det, fordi at det bliver nødt til at blive holdt lidt simpelt, for at man kan tage det med. Så sørg for, at du som minimum har de her fire øvelser, pres og træk til overkrop, noget over knæ og noget over hofte til benene. Start med dem, tilføj eventuelt to øvelser, som er en form for krymmel. Alternere mellem at have fokus på enten dødløften eller squatten eller de horisontale træk og pres eller vertikale pres og træk. Kør et sted mellem 10 og 15 sæt. Det kan også godt være altså 3 sæt per, så det bliver 9 sæt. Vær ikke så låst i de her tal, vi slynger ud. Lidt ligesom, hvad sker der ved rep nummer 7? Altså, der sker ikke noget ved, at du kører 9 sæt for eksempel. Du kan altid tilføje lidt, hvis det er, hellere starte lidt let ud, og så tilføje. Det er en lidt federe følelse, at man, jeg kan godt løfte lidt mere, end jeg gør her, end at sige, ah, det er sgu for tungt, jeg bliver nødt til at gå ned i vægt, eller gå ned i sæt, eller hvad det nu er. Og ja, kør lidt lavere reps, hvis du gerne vil være stærk, kør lidt højere reps, en gang imellem også, for at akkumulere noget volumen, og bare have det fedt med det. Hovedsageligt så er det bare, det du synes, der er fedt, gør det. Ja. Men have noget tanke bag også. Ja, det er alt det, som din studievejleder aldrig sagde til dig. Mm. Det er det, alle vil ønske, at en studievejleder sagde. Ja. Gør det, du synes, der er fucking fedt. Jamen, det er det jo ofte. Det er i hvert fald på den lange bane. Det er jo, altså, jeg føler, vi har vundet. Jeg er enig. Men sagde din studievejleder, det skal du bare gøre det der. Nej. Det tror jeg aldrig nogensinde nævnte det. Hvorfor? Jeg husker. Hvorfor er det, jeg ikke skal spille Call of Duty hjemme hver dag efter skolen? Fordi du skal læse lektier, du har en uddannelse. Jamen, har du... Det har jeg ikke lyst til. Altså. Ja. Ja. Nå, jamen jeg tror faktisk, at vi skal til at runde lidt af. Det er jo, altså, det er jo tiden går stærkt, når man har det sjovt. Det gør den faktisk, synes jeg. Med hvor lang tid er vi i gang? Jamen, den her siger en time, og der var lidt før det. En time og 20 minutter, tror jeg faktisk. Altså, det er en lang episode der. Ja, det er en lang episode. Altså, jeg er jo god til at lave maraton-episoder. Okay. Jeg tror, den længste episode, jeg nogensinde har lavet, det er tæt på 3 timer. Ej, det er løgn. I en kører. Jeg tror måske lige, at jeg var ude og tisse en enkelt gang. Ja. Men det er sådan noget. Men det er jo, altså, der tror jeg, det står med Niklas. Så. Den har jeg hørt. Og ved du, hvorfor jeg hørte den? Det tror jeg, har sagt, eller har jeg sagt til Niklas. Det er, fordi du lavede, at det vil svare til at køre fra København til Aarhus. Det vil svare til tiden. Ja, du kunne høre den. Og så skulle jeg til Jylland. Ja. Og så tænkte jeg på den. Og derfor hørte jeg den det, faktisk. Ja, det gør vi. Så hvis du hører det her, så svarer det jo og næsten. Og skal til Midtfyn. Næsby. Altså, Vordingborg,
i Göteborg. Ja, så kan Sverige. Du... Ja. Men ja. Du skal ikke høre den, hvis du bor i Sønderjylland og gerne vil tage fedt på. Nej, og det er menneske dumt. Muskelmæ- det, er, nej, så, det er også i og for sig dumt, vi siger det nu, fordi du har jo hørt det. Ja, det er det faktisk rigtigt. Så dig, der hører med, du har jo, du er jo kommet frem. Og tillykke med det. Og skriv endelig en kommentar, hvis hvor du... Er, hvor er du kommet fra? Hvor er du kommet hen nu? Hvor er du? Hils i øvrigt omkring ja. Dig. Om ikke andet, tusind tak, fordi du lyttede med. Smid en kommentar inde på YouTube'en. Og smid en anmeldelse på iTunes. Og så, Matti. Ja. Tusind tak, fordi du gad med. Tusind tak, fordi jeg måtte komme. Det jeg er, håber, at... Jeg vil gerne slutte af ved at sige, jeg synes, du gør det fucking godt. Jeg synes, det er en fornøjelse at følge tak, med på både det ene og det andet. Og det er nogle gange så er vi dårlige til at sige det. Men jeg synes du gør det pisse godt. Fedt. Og folk derude, anerkend, hvis I finder nogen, ser nogle personer som gør det mere godt, så sig det til dem. Det er, man bliver virkelig glad. Du er god til at anerkende folk, har jeg lagt mærke til. Nu anerkender du mig for at anerkende folk. Tak. Du er god til at anerkende folk, der anerkender folk. Ja. Jeg tror, vi skal stoppe den her, men altså, du er god til at afslutte den. Tak. Tak fordi du var med. Husk at følge Mathias inde på diverse kanaler. Med underscore. Links er overalt. Tak fordi I lyttede med. Hej.